Der er desværre en fejl i tilbagemeldingen til opgave 6. Det drejer sig om diagrammet. Fejlen rettes ved, at man først vælger fanen gennemse, fjerner arkbeskyttelsen, dobbeltklikker på diagrammet, går op i vælg data, og så er det til 3 point, der skal redigeres. Alt andet er rigtigt nok. Rediger. Så er det serieværdierne, der skal ændres. De skal ændres til diagramdata $k $19 kolon $k $22. Jeg retter nu. Så er det gjort. Så lukker jeg dialogboksen, går op i gennemse, siger beskyt ark, OK, så virker det.